God morgen og velkommen til anden video her fra turen rundt i Thailand på motorcykel. Jeg starter lige morgenen her med en lille svømmetur, lige for at løsne musklerne lidt op. Man bliver lidt stiv af at sidde på sådan en motorcykel, så det er sgu meget rart lige at blive, hvad hedder det, at få løsnet musklerne lidt, ja. Men det er jo en af fordelene også, har jeg fundet ud af, hvad jeg har konen med, det er, hun sidder jo bagpå. Så hun giver mig lige lidt massage en gang imellem, når vi kører. Og det må man sige, det er jo et kæmpe plus for sig. Så indtil videre er det en succes at have konen med. Ikke kun fordi hun giver massage, men det er også hyggeligt. Altså, de duker helt i mine briller. Jeg bliver nødt til lige at gøre sådan her. Sådan der. I dag skal vi videre. Jeg kan ikke huske, hvad byen hedder. Nakhon Phanong eller et eller andet. I dag er der det her Loy Kathong Festival, hvor man sætter de her både ud i vandet for at fjerne alle de dårlige ting, man har lavet i løbet af året. Så man kan ligesom få en frisk start. Så jeg skal have fat i en ordentlig båd. Jeg skal have sendt alle mine dårlige gerninger videre. Ej, det var da irriterende der. Ja. Vi starter videoen fra i går af, fordi at, da vi sluttede med at filme i går, så fortsatte jeg jo med at filme, eller da jeg havde uploadet videoen, så filmede jeg lidt for om aftenen, så det får vi først, og så kører vi videre her i dag. Så tak for alle likesene og beskederne. Bliv endelig ved med det. Det er fandme fedt. Og til jer, der har allerede været inde og støtte kanalen, så er det klap, og mange, mange tak. Med en lille lur. Jeg er ikke god til at komme tidligt op om morgenen. Det er her klokken 4. Det skulle for tidligt for mig. Se, månen er stået op her. Men prøv at lytte til fuglene. Hvis vi går en tur ned til vandet. Jeg er simpelthen så fredsfyldt her. Forhold til hjemme i vores landsby. Det må jeg sige. Utrolig skønt sted det her. Det er alle 800 baht værd. Det er der ingen tvivl om. Åh, hvem har vi der? Hello, sexy lady. Jeg har taget min kaffe med herned også. Og så bare sidde og kigge herud på Mekong River. Ej, der er en lille fisker dernede. Jeg elsker at kigge på sådan noget. Men ellers er det bare sådan en vej herude, hvor folk de går og cykler og ja, motionerer. Virkelig smukt. Det er altid sjovt, når man sidder og bare slapper af, så sker der altid et eller andet. Det er det, jeg tænker, sådan er det, de har på den her lastbil. Men det er bare nogle kæmpe ruser eller et eller andet, de skal have ud i vandet. Så må man sidde og følge lidt med i, hvordan de gør det. Hvordan vi får dem ned i vandet. Jeg elsker sådan noget. Det er noget en ruser baks rundt med den der. Nå, og så skal de ned der. Uha, det skal vi hen og se, om det ikke går galt. One hour later. Så fik vi lige fuld tanken op. 340 baht har vi brugt. I troede, jeg jokede, da jeg sagde, at vi skulle spise 7-Eleven her til aften. Vi har været 7-Eleven og handlet ind. Vi er fuldstændig færdige. Vi har ingen kræfter. Så nu render vi med at drikke et par øl her, og så har vi købt lidt godter, cola, og ja, og så sætter vi os bare her ved poolen og hygger lidt og går tidlig i seng. Kom, klap. Selvfølgelig så forkæler jeg jo min kone, ikke? Hun får sig altså lige en nudelsuppe her. Hun skal ikke spise på McDonald's, ligesom mig. Nej, ikke McDonald's, så hedder det 7-Eleven. Glemte jeg jo lige at fortælle, hvad vi egentlig har brugt på vores aftensmad. Og nu er der kommet lys på. Det var sgu da meget bedre. 550 baht. Med det hele. Øl og, ja, og mad. Jeg tror, vi er lidt over budget i dag. Så må vi lige suge på lappen i morgen. The next day. Godmorgen. Klokken er 5:30. To første kopper kaffe er klar. Øl at servere til dronningen over. Så sådan er jeg jo, ikke? Kaffe på sengen hver morgen, altid. Good morning, my everything.
Ready for a new day? Yes. Go. Nå, kun to hænder, så er så lige... Det er lige min kraft med. Og så lad os komme ud en tur. Fugle. Det er nødt til at lukke dørene. Fugle og høns. Jeg tænkte på, at vi skulle have solopgangen her. Ved Mekong, eller Mekong. Floden. Det er altså en fantastisk tid på morgenen, det her. Normalt så er jeg jo aldrig op så tidligt her. Men det er begyndt at ændre sig. Det er noget med alderen, tror jeg. Altså, skal man op og tisse eller et eller andet? Nej, der er heldigvis ikke endnu. Jeg siger, at jeg har sovet som sten i nat, altså. Hold nu kæft, jeg var træt. Nå, men skål og godmorgen. Der er simpelthen motionsløber i gang allerede også. Hold nu op, altså. Jeg forstår ikke helt det der. Det kan være, det kommer også med alderen. Så kom den op, den bedte sol. Så er der lige en tur i poolen. Og så er det altså bare med at komme videre. Men jeg skal lige have en morgendukkert. Så er jeg klar, pakket, apparat, og hvem venter vi på? Jamen her motorcyklen stod i nat her. Der har den jo stået fint. Vi skal snart have et navn til den her motorcykel. Det blå lyn eller andet. Men ej, hvad fanden er nu det? Det er jo ikke stået godt, der er en fugl, der er skidt. Jeg tror ikke, det bringer held. Det giver bare en beskidt røv, altså. En svineri. Pis, det er for altid vigtigt at have et viskestykke med. Og man kan kun købe viskestykker i Danmark, tror jeg. Så må vi lige se, om vi ikke kan vaske af her. Det er allerede brændt godt fast, jo. Altså. Det ætser jo ned i sædet, sådan noget fugle lort. For det bare gnide med ind i, måske. Kunne det mindst ikke have skidt deroppe, hvor kakken sidder, altså. Det havde været bedre. Ej. Nå. Hvad gør vi så med sådan et viskestykke fyldt med fuglelort? Nå, det smider sgu ud. Jo. Men det er jo, hvad der sker. Så er vi klar til dag nummer 2. Det skal nok blive spændende. Nu kører vi bare lidt derudad og får snakket lidt. I går var der ikke så meget at vise, altså det var lidt en trist tur. Så jeg håber, vi får mere mulighed for at filme lidt, mens vi kører i dag. Men lad os se. Det er ikke altid Isaren er det smukkeste sted at køre, men vi prøver at vise det pæneste, vi kan finde. Farvel til kammerat. Nu kører vi lidt derudad. Prøver vi at køre det stille og roligt her, så man kan høre os. Can we test your sound, love? Hello. Now we are starting to the next places. Jeg glemte en vigtig detalje. I går kørte vi 347 km og med et forbrug på 30,6. Nej, hvad er det for noget røv? 270 km kørte vi. Ja. Ja. Jeg ser, om vi kan komme lidt længere i dag. Tid til dagens første pitstop. PTT. Der er stadig 2,5 timer, til vi er fremme. Men måske skulle vi have lidt morgenmad her. Vi har ikke spist noget endnu. Men jeg så der den her 5-star chicken. Det elsker jeg. Jeg elsker 5-star. Og det er så billigt, altså. Så lad os se, hvad de har. Jeg må ikke få noget kylling. Kan ikke sige, at vi skal til Mugdehan og spise morgenmad. Så det venter jeg selvfølgelig på. Så
så må jeg få det en anden dag. Jeg mener, jeg har mere brug for noget energi. Jeg synes da ikke, jeg er så sløv, altså. Jeg synes, at jeg er så aktiv, som jeg ikke har været længe, altså. Men vi prøver, se om det hjælper. Are we ready? Come on, come on! Åh, sted her. Hold da op, et flot sø. Nej. Man skal altså en gang imellem køre det langsomt for at opleve de her steder. For at finde dem. Nå, vi kører videre. Jeg har min flod, og den skulle gerne gå ned til Mekong. Så lad os se, om vi kan filme turen derned. Der skulle ikke være så langt. 750 meter eller noget. Det er nok for langt. Ja. Så skulle det gerne være lige hernede. Op til... Ja. Så ved jeg med, at vi kommer ud på landet her. I en lille landsby. Charmerende. Ja, der skulle være en lille grusvej ligesom til venstre her, man kunne køre af. Det der var meningen. Her lige fremme ligger der et, et tempel. Det var den her lille vej, jeg havde tænkt mig at køre af. Så skulle Mekong flod. On the right side, kan out here, Mekong. You can see her. Ja. Jeg vil komme endnu tættere. Der er ligesom en gangsti derude. Jeg ved ikke, om man kan komme ud og køre på den. Oh, ja, det kunne man. See that? Over here. Se. Det kan man jo ikke gøre i bil, det her, vel? Så er vi altså helt nede med vandet her. Nu ser vi, hvor langt vi kan køre her. Bare ind og blind lige pludselig. Ja, det var lige her til her. You can see stop right here. They dry rice? Oh, motherfuckers. Ej, fordi de tør ris, så kan vi ikke komme videre. Ej, that's too stupid, huh? Okay. Go swimming. Beautiful, beautiful tree. Så kom vi ned på den igen her. Det er da eventyr, det her, hva'? Den kører bare derudad. Yeah! Boom! Ej, det er fedt, det her. Det er lige mig. Det er da utroligt, de har bygget den her, hva? Gå sti. Det må ende et eller andet sted. Er det smukt? Man kan se den der ø, hvor floden lige går udenom på begge sider. Jamen altså. Så se, hvor vi ender hen her. Vi skal hele vejen tilbage igen. Åh! Nogle giver simpelthen bygget hus helt ned til vandet her. Go here. Why you not get out here? This is crazy for them. Huh? Driving. Maybe we can go out here. Come on, dog. Why? No, he not do anything. He just wants to play. Scratching his ass. Really nice house here. Cool, cool, cool. Are you sure you're gonna believe? Silly. Google Map. Yes, always trust Google Map. What the hell is this?
Oh shit. Tilbage på hovedvejen igen. Krise i parforholdet her. Vi er ved Friendship Bridge. Det er broen over til Laos, over på den anden side her. Der var jeg over sidste gang og få, hvad hedder det, fornyet mit visum. Så man har kendt ligger herovre. Men Kak havde jo lovet mig, at vi skulle have frokost her. Nu har jeg kørt rundt en time, uden at kunne finde noget. Fordi hun hele tiden, nej, det vil hun ikke have, det vil jeg ikke have. For snart KFC, hvis man ikke passer på. Så fik vi endelig noget frokost her. Noget nudelsuppe med flæskesvær. Det var ikke lige det, jeg havde håbet på, men for at bevare freden. Men det vil jeg snakke om lidt senere. Uha, så ankom vi til Kadum Panum, Balum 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 Balum. Ej, mystisk sted det her. Billigt hotel, 500 baht. Og de skulle lave nogle fantastiske burger. Det trænger lidt til, efter det der suppe der. Få en iskold kobrabajer, altså, så bliver man da bare glad, altså. Og så lige nede til højre her, så er der så den store Naka, den store dragestatue, og så skal vi se det i aften, det her løgkarton. Det virker som om, at folk er meget glade for de her kort, jeg laver. Så nu viser jeg lige, hvor vi bor her i Kanomen Panomen, eller hvad det hedder. Det er altså et skønt, skønt sted, det må jeg sige. Så kom forbi. Nå, mens jeg er i sikkerhed, konen er inde for at få et værelse der, så vil jeg bare lige snakke lidt om det der mad der, ikke? Fordi at vi mødte jo flere restauranter, hvor jeg sagde, lad os stoppe her, så sagde jeg, nej, det skal vi ikke, og sådan noget. Og det viser sig, det er jo ikke os, der er kræsende. Altså, det er thaierne, der er kræsende. Altså, jeg spiser jo gerne de steder, hun spiser, og jeg spiser jo gerne noget stegt ris, eller nogle nudler, eller et eller andet, ikke? Men hver gang vi kommer et sted, hvor jeg kan lide maden, jamen så skal hun ikke have noget. Så i min teori, så er det dem, der er kredsende. Altså, hvis hun ikke kan få sin, undskyld jeg siger, sin rådne fisk, og hvad fanden det er for noget, de æder, jamen, så skal hun ikke have noget, og så bliver hun fornærmet. Og det giver så nogle glidninger. Så det har jeg lært. Det er noget, vi skal have løst på den her tur, for det kan virkelig give dårlig stemning, det her med maden, fordi det går hun meget op i. Jeg går ikke så meget op i det, men en gang imellem, så vil jeg bare være lidt på tværs, så jeg vil sgu også have mit mad en gang imellem, ikke? Det synes jeg er meget fair. Så den skal vi lige have taget i aften her, når vi går i seng, eller et eller andet, fordi at, det skal der styr på til morgen, fordi nu har jeg været sådan lidt småknævende resten af dagen her, ikke? Fordi at, jeg brokker mig over, at jeg ikke har fået en ordentlig mad, når jeg skulle æde det der suppe der, ikke? Altså. Sådan er jeg bare, altså. Det er ikke noget at gøre ved. Men det skal nok løses, men igen, man skal bare snakke med de der thai-piger, man skal forklare dem, hvordan tingene hænger sammen. Altså, det er hende, der er kredsen, det er sgu ikke mig. Skal vi se, hvad man får for 500 baht her. Meget dæmpede farver. Det er så thai, som det kan blive. De elsker farver, altså, så det er fint. Og så har vi toilet her, det hele, og et lille badekar. Nej, det er nok ikke. Men der er brus, fantastisk. Jeg trænger virkelig til iskoldt bad. Stort køleskab, må jeg sige. Og et kæmpe skab her. Oh, det er et stort værelse, det her. Det må jeg sige. Oh. You're making ready to go party, or what? Yes. Og endda et bord, jeg kan sidde ved her. Min computer, og så kan man gå ud her. Nej, lille balkon. Perfekt. Der er godt nok sol lige nu her. Men sidde herude og lige ryge en smøg. Måske drikke en kop kaffe i morgen tidlig. Fint, fint, fint. Det er alt, hvad vi har brug for. Vi skal bare være her en enkelt nat. Så skide godt. Åh, vi skal lige mærke sengen. Ja, ja, ja. Medium. Skide godt. Og forresten så har jeg fået at vide, at det skulle være en dansker, der har det her hotel. Så hvem det sådan er, jamen tak fordi vi må komme. Vi venter på, at aircon kan køle os ned.
Men jeg vil takke af her nu, og så i morgen fortsætter jeg selvfølgelig, hvad jeg filmer i aften og sådan noget. Og derfor så er det jo vigtigt, at I ser dem ligesom i kronologisk orden 1, 2, 3. Fordi nogle gange så er der noget fra den ene dag og fra den anden dag og sådan noget, og hvis der skal give mening, så skal man nok se dem i rækkefølge. Men husk, like, subscribe og gå ind og støtte kanalen. Vi ses igen meget snart.